kan vi begynde. Ja. Velkommen. Tak. I dag der skal vi lave fisk og en quinoa-salat. Kender I til quinoa? Quinoa? Jeg ved ikke, hvad det er. Quinoa? Nej. Det, der er godt ved quinoa, det er, at der er ret meget protein i, så mæthedsfornemmelsen den er rigtig god i salater. Et nyt kursustilbud har set dagens lys i Ishøj Kommune, hvor man har valgt at gå nye veje i forsøget på at komme type 2-diabetes mere til livs. Det er sådan, at man som pårørende, hvis ens mor eller far har diabetes, så har man selv 40% risiko for at udvikle diabetes og 80% risiko for at udvikle diabetes, hvis ens mor og far har diabetes. Det nye er, at man med tiltaget på forkant med diabetes lægger fokusen på den pårørende til en diabetiker, da der i forvejen findes en bred vifte af tilbud til folk med netop den diagnose. Der har man på diabetesholdet haft pårørende med, hvor at man har haft fokus på diabetes i familien, og ikke så meget den pårørende i familien. Og det gør vi så ved det her hold nu, at vi har de pårørende i centrum, og på den måde prøver at forebygge, da der er en højere risiko for at udvikle diabetes, når man er pårørende. I alt 40 deltagere fordelt over tre hold mødes skiftevis tirsdag og torsdag i køkkenet på Vejlbroskolen, hvor den første del går med at få inspiration til en ny kost. Hvad er det der tahin? Tahin, det er et sesamolie. Okay. Man kan også godt lige smage det lidt, hvis man har lyst til det. Mm. Hvis det ikke dufter godt, det er ikke smidt. Det snuser af peanuts. Ja, det dufter nemlig af peanut. Man må godt lige smage lidt på det. Det virker en lille smule mere flydende end peanutfart. Ah, men det smager meget godt. Ja. Det gør det. Herefter skal deltagerne selv til kogepladerne. Skal vi komme i gang? Ja, lad os gøre det. Det er vigtigt på den måde, at vi som samfund har gået ind og behandlet borgeren, når borgeren er syg, kontra at vi går ind og forebygger nu ved at lave de her kurser, hvor vi kan håbe på, at borgeren opnår en handlekompetence, der gør, at de får et mere naturligt, eller træffer nogle mere naturlige valg, og de yderhandle. Hvad vil du gå i gang med? Det nemmeste. En af deltagerne er Line Jensen, som blandt andet har en far, der har type 2 diabetes. Den 22-årige ishøjaner sprang straks til, da muligheden for en udvidet madviden meldte sig. For at lære sådan at spise sundere i stedet for det der, jamen, man laver bare salat, og så går man lidt død i det. Men også fordi, at der er rigtig stor risiko for, at jeg får sukkersyge, fordi der er rigtig mange i min familie, der har det. Men lad os gå og finde, hvad vi skal have. Og så er det bare hyggeligt sådan at være sammen. Altså nu er jeg her med min mor og far, og vi er sammen om det her. Og det synes jeg er rigtig hyggeligt, at vi kan være sammen om familie. Og få nogle idéer til andet end bare salat med kylling. Det der, det er fedt. Den unge ishøjpige er også godt klar over, at hendes madvaner nok godt kunne bruge en opgradering. Mine, de var ikke så gode. Det skulle gerne være nemt og hurtigt. Så ja, jeg synes bare, det tog for lang tid at lave salat. Når man er sulten nu og her, og man har lyst til et eller andet lækkert, så blev det ikke lige salaten, man synes var lækkert. Så jeg var ikke så god til det. Og du har taget hvidløg? Ja. Jeg vil sige, det er først sådan her inden for de sidste 3 måneder, at vi begyndte selv at lægge mærke til, okay, det kunne godt være, at vi skulle prøve noget andet end bare spaghetti med kødsovs og lasagne. Det er ikke kun fordele til gode for kroppen, som deltagerne tager med fra på forkant med diabetes, som kun er til folk med prædiabetes eller pårørende til diabetikere. Deltagerne imellem får en automatisk et sikkerhedsnetværk ved at deltage her på kurset, hvor at de kan inspirere hinanden og få gode idéer. Og spare med hinanden. Det er jo nogle dejlige mennesker og søde og rare mennesker at være sammen med. Og så vil jeg sige, så har jeg fundet ud af, hvad jeg kan bytte nogle ting ud med, som er sundere. Det synes jeg, det er rigtig rart at få nogle nye idéer. Igen det samme, man går og laver.
Allerede efter kun et par kursusgange er nye fødevarer også ved at gøre sit indtog i Lines madlavning. Jeg har blandt andet skiftet min pasta og ris ud med blomkålsris for eksempel, eller perlebyg eller røde kidneybønner. Det har jeg valgt at bytte det ud med, i stedet for netop ris og pasta. Line og hendes forældre er dermed perfekte eksempler på, hvad deltagerne allerhelst skulle tage med fra kurset. Og mens fisken fik den sidste stegeskorpe og salaten det sidste slyng, så jeg kommer bare salaten op i skålen igen. Ja. Kunne et indbydende middagsbord indtages, mens projektkoordinatoren kigger lidt ud i fremtiden, hvor der løbende startes nye kursushold. Vi ønsker, at deltagerne opnår en kritisk sans og en handlekompetence, så de vil kunne træffe nogle gode valg i forhold til dem selv og vil videreformidle den viden, de får på kurset til deres familie og venner. Velbekomme. Tak. Jo, tak.